Hej alle sammen. I dag der vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver krøller med et glattejern. Og det kan være hvilket som helst glattejern. Så tager man sit hår og deler det op. Og da jeg ikke har så meget hår, jeg har meget tyndt hår, så tager jeg bare sådan det her bagerste. I kan se her, hvor meget jeg har taget. Sådan cirka. Sætter det andet hår op. Og så er det vigtigt, at man tager rimelig små totter. Sådan her, det vil være fint. Så tager jeg mit glattejern, og der er det vigtigt, at når I skal lave krøllen, så holder I det nedad. Altså sådan her. Og så sætter I det simpelthen bare på, og så drejer I glattejernet. Og husk at sætte håret ind imellem. Bare bliver ved med at dreje, indtil I giver slip. Og så har I en fin krølle. Bagpå, der kan det godt være lidt svært. Det er jo vigtigt at kigge ind i spejlet, mens man gør det, og så er det egentlig ikke så svært. Sådan der. Endnu en krølle. Jeg synes helt klart, at det er nemmest at krølle håret, når det er helt nyvasket. Det er vigtigt også, at når du så skal over i den anden side, nu kommer det jo så an på, om man er højrehåndet eller venstrehåndet, men at du så altid kører væk fra dig selv. Og så vidt muligt, så prøv at køre glattejernet nedad, når du krøller den her vej. I stedet for sådan at trække det ud, så sådan træk det den her vej, så kører det sådan nedad. Så får du det helt klart det bedste resultat. Og så er det bare at spraye en masse hårlak i. Og jeg bruger oftest den her fra Poly Swing, som jeg synes er rigtig god. Og den koster ikke så meget, jeg tror den koster 35 kroner, og det er den lille af dem. Men jeg vil også hellere give lidt mere, og så få en rigtig god hårlak. Sådan der, så er der kommet hårlak i det nederste, når det er lige krøllet. Og så tager jeg simpelthen bare næste lag her og kommer ned. Sådan der. Og jeg plejer som regel at lave 3 lag med mit hår, hvor jeg tager det nederste, det der sådan sidder i nakken, og så tager jeg det der sidder rundt her, og så tager jeg det øverste herop. Det der er vigtigt herinde, hvor man har de her, altså det her sådan, de små hår herinde, at du tager lidt mere med, at det er sådan lidt mere tykt tot, ellers så kan den godt blive sådan lidt tjavset, så bliver den ikke sådan ordentligt krøllet. Sådan der. Nu har jeg krøllet det andet stykke af mit hår, og det kom til sådan ud, og nu skal jeg så have krøllet det øverste. Jeg har midterskilling, så derfor er det meget nemt for mig at finde ud af, altså sådan, hvor jeg skal starte henne med krøllen. Jeg kan bedst lide, at man ikke starter helt heroppe, men at man sådan ligesom starter sådan her med krøllen, og så bare til sidst tuperer det lidt herop og puffer det lidt op. Hvis det er, I har sideskilling, for eksempel her, og I har noget pandehår, der sidder herover, eller at håret ligger herover, så vil jeg råde jer til at starte cirka her ved tændingen, sådan at der ikke sidder krøller hele vejen herop. Jeg starter med at tage mit pandehår, og det er jo rimelig vigtigt, at det bliver ordentligt krøllet, da det ligesom er det, man sådan ser først. Og så sætter jeg det på her. Nu tager jeg lige den her tot, som er også en del af mit pandehår. Sådan her. Det er selvfølgelig også vigtigt, når I krøller det her foran, at nu kan I se, at jeg cirka startede samme sted med krøllen. Det vil se dumt ud, hvis det er, at I starter her foran, og starter en anden krølle heroppe. Der skal ligesom være en kant rundt. Nu har jeg så krøllet den her side herover, og jeg skal lige se i spejlet, hvordan det ser ud. Det synes jeg ser super fint ud, og jeg kan godt lide det der med, at nu ved jeg ikke, om det er så nemt for jer at se, men det krøller, og så den forreste krølle her, den har jeg simpelthen taget og sat om bag ved det andet hår. Så det er ligesom den krøller, og så sidder mit hår sådan her, i stedet for at det vil sidde sådan her nede i mit hoved. Så er det den anden side, og der er det vigtigt, at I kigger på, hvor I har startet den forreste tot herovre, hvor den er startet henne. Fordi det ser grimt ud, hvis I så starter den helt herovre. Så tag cirka samme mængde hår heroppe foran, og start samme sted.
Den blev bare perfekt. Jeg synes, det er blevet super godt. Jeg synes bare, at jeg mangler at få lidt, hvad kan man sige, at det bliver løftet lidt heroppe. Så derfor tager jeg sådan en toperingskam. Man kan også godt tage en almindelig kam. Den her, den er fra Dennis Knudsen, og den synes jeg er helt fantastisk. Og jeg tager simpelthen bare fingeren ind og fordeler lige håret. Og så stikker jeg bare kammen ind, og så kører jeg jo så bare op og ned her. Og så er det, at det bliver, hvad kan man sige, meget stort. Men så sætter jeg det bare sådan ligesom lidt på plads. Og bagpå, der løfter jeg også bare op, sætter min kam ind og toperer. Så skal jeg lige have lidt hårlak i. Nu er jeg færdig. Det tog mig, hvad tog det, 20 minutter eller sådan noget. Det tager ingen tid at krølle hår. Det er bare med at have lidt tålmodighed og så bare øve sig. Jeg håber, I kan bruge det til noget. Hej!